Hej og velkommen til alkoholvideoen 2.5. Jeg valgte lige at snige en video ind mellem video 2 og 3, fordi at jeg kunne godt tænke mig at lave en beregning for jer, hvor vi finder ud af, hvor meget alkohol der egentlig bliver lavet, hvis vi kender mængden af sukker. Så det er sådan lidt kemi-matematik lige nu. Og hvis man skal finde ud af det, så skal man bruge det periodiske system. Og vi har jo med tre forskellige grundstoffer at gøre i den her reaktion af ageringen. Vi har jo grundstoffet carbon, eller kulstof, C, og hydrogen, H, og oxygen, O. Så det første, jeg vil finde ud af, det er at kigge i det periodiske system og finde ud af, hvad er massen af hvert af de her grundstoffer? Hvor meget vejer de egentlig i unit? Så jeg finder sådan et moderne periodisk system her fra fysiklokalet. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det er på videoen, men hvis man kigger, kan man se hydrogen heroppe. Men der står i hvert fald, at massen af hydrogen, jeg kan tage lidt mere. Her. Jeg håber, man kan se det. At det er 1,008. Så den gennemsnitlige vægt af et hydrogenatom er altså 1,008 unit. Og det er fordi, normalt vejer hydrogen jo 1 unit, fordi der er 1 proton. Men der findes så også en isotop, for eksempel, af hydrogen, hvor der er både en proton og en neutron. Og når man så tager al hydrogen, der er på den her planet i hvert fald, så er gennemsnitlig vægt for hydrogen, det er altså 1,008. Og på samme måde, så går jeg over nu og finder oxygen her, nummer 8 i det periodiske system. Den har en gennemsnitlig masse på 15,999 unit. Og så finder vi også lige kulstof, det er nummer 6 her, carbon, og den har en gennemsnitlig vægt på 12,011. Normalt vejer kulstof jo 12 unit, 6 protoner og 6 neutroner, men som I ved fra radioaktivitetsundervisningen, så er der også noget, der hedder kulstof 14. Altså der er jo andre isotoper, udgaver af kulstof, der har flere neutroner. Så derfor er så den gennemsnitlige vægt af alt kulstof på jorden er 12,011. De tre informationer har jeg skrevet op på tavlen her. Hydrogen 1,008, oxygen 15,999 og kulstof 12,011. Nu skriver jeg lige reaktionen op for gæringen af sukker. Anaerobt, vel at mærke. Jeg skriver C6, H12, O6. Så sker der en gæring, og der bliver lavet noget alkohol, CH3, CH2, OH, og noget kuldioxid. Der kommer så to alkoholmolekyler og to kuldioxidmolekyler. Så et sukkermolekyl bliver til to alkohol og to kuldioxidmolekyler. Nu kan I gå ind og tjekke, at der er lige mange C'er på begge sider. Der er 6 C'er herovre, og der er 6 C'er der, og så videre. Nu kan jeg godt tænke mig at finde ud af, hvad er massen egentlig af det herovre? Altså af sukkeren, af glukosen. Hvad er massen af alkoholen, og hvad er massen af kuldioxiden? Så for at gøre det, der kan jeg se, at her der er der 6 kulstofatomer, for det hedder jo C6. Så siger jeg altså, okay, det vil sige, at det er 6 gange 12. 0,011. Så tager jeg lige min lommeregner. Det er 6 gange 12,011. Det giver 72,066. Så er der 12 hydrogener. Det er altså 12 gange 1,008. 1,008, det giver 12,096, og den sidste, så har vi 6 oxygener, det vil sige, det er 6 gange 15,999, 6 gange 15,999, det giver så
95,994. Så nu gør jeg det, jeg lægger de her tre tal sammen. Plus 12,096 plus 72,066. Det giver så en samlet masse på 180,156. Godt. Så sådan et glukosemolekyle vejer 180,156 unit. Herover, der skal vi så finde ud af, hvad er vægten så af alkoholen og kuldioxiden. Vægten af alkoholen og kuldioxiden lagt sammen er jo selvfølgelig det samme som 180,156, fordi der er ikke nogen atomer, der forsvinder i den her proces. Men jeg vil gerne lige finde ud af, hvad vejer hvert egentlig. Så jeg kan lige starte med alkoholen heroppe og sige, hvor mange C'er har vi? 1, 2, og så har vi jo 2 molekyler, det vil sige, der er 4 C'er. Så er det 4 gange 12,011. Det giver 4 gange 12,011. Det giver 48,044. Undskyld min tavleorden. Så tager vi hydrogenene. Der er 3. Og der er 2 der, det er 5. Plus 1, det er 6. Men så har vi 2 molekyler, det vil sige, der er 12. Det vil sige, det er 12 gange 1,008. Det regnestykke har vi jo herover, så det ved vi allerede giver 12,096. Hvor mange O'er har vi? Vi har 1 O i alkohol, men der er altså 2 molekyler, så derfor er der 2 O'er. 2 gange 15,999. Den er blevet her. 2 gange 15,999. Det giver 31,998. Nu lægger jeg så de her tre tal sammen for at finde ud af, hvad sådan to alkoholmolekyler vejer. Plus 12,096 plus 48,044. Det giver en samlet vægt på 92,138 unit. Yes. Så det sidste vi mangler, det er at finde ud af, hvad vejer de her to kuldioxidmolekyler så. Vi har 2 carbonatomer, så det er 2 gange 12,011. 2 gange 12,011, det giver 24,022. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se jer der på videoen. Jeg håber på det bedste. Så har vi jo 2 oxygenatomer i sådan en her, men der er 2 af molekylerne, så der er 4 oxygenatomer. Det vil sige, det er 4 gange 15,999. Det giver 63,996. Så plusser jeg de to tal. Plus 24,00. Det giver 88,018 unit. Nå. Sådan et sovemolekyl vejer 180 unit cirka. To alkoholmolekyler vejer cirka 92 unit. Og to kuldioxidmolekyler vejer cirka 88 unit. Hvis man lægger de her to tal sammen, så giver det også 180,156. Skulle det meget gerne. Men det jeg egentlig er interesseret i, det er at finde ud af, hvad udgør alkoholen i procent af sukkeren? Hvor stor en del udgør den her masse af den samlede masse? Og hvor stor en del udgør massen af kuldioxiden af den samlede masse? Det vil jeg lige regne ud procentvis. Det er jo en Troels metode 2. Altså hvor meget udgør et tal af et andet tal i procent? Og jeg visker lige her. Udregnet her, og skriver lige tallet herop. Det er 92,138. Jeg kan også læse det hernede. Gør det samme herover. 88,018. Og så gør jeg lige det samme her. 180,156. 180,136.
6,156. Yes. Så vil jeg gerne regne ud, hvad udgør det i procent? Trosmetode 2. Det vil sige, at det er 92,138 divideret med 180,156. Og så ganger vi med 100, så får vi det i procent. Lad os se, hvad det giver. 92,138 divideret med 180,156 gange med 100. Så får jeg 51,14%. Så har vi den anden. Kuldioxiden, den kan vi lige regne for sjov skyld. Den giver, det er så 88,018. Jeg kan lige skrive det op. 88,018 divideret med igen med det samlede. 180,156, og så ganger vi med 100. Divideret med 180,156. Det ganger jeg med 100. Det giver 48,86. Hvis vi lige runder op. Procent. Nå, nu vil jeg lige ridse op, hvad det var, jeg gjorde her. Jeg har fundet ud af, hvad sådan en sukker, glukosemolekyl vejer. Så har jeg fundet ud af, hvad de to alkoholmolekyler vejer, og hvad de to kuldioxidmolekyler vejer. Så finder jeg så ud af, hvor meget udgør den alkohol, der bliver produceret af sukkeren, vi startede med, i procent. Hvor meget udgør kuldioxiden af sukkeren. Og man kan se, at 51,14% af sukkeren bliver så til alkohol. Og 48,86% af sukkeren bliver så til kuldioxid. Lægger man de her to tal sammen, så skulle det meget gerne give 100%. Hvorfor er det så interessant? Det er det jo, fordi at nu kan vi regne helt præcist, hvor meget alkohol der egentlig bliver produceret. Fordi den her procentdel, den vil jo altid være sådan. Så hvis vi bare ved, hvor mange gram sukker vi nu startede med. Lad os nu sige, at det var 100 gram sukker, vi puttede i kolben. Så ved vi, at 51,14% af det bliver til alkohol. Det vil sige, at vi får 51,14 gram alkohol, hvis det var 100 gram. Fordi 51,14% af 100, det er 51,14. Men vi kan jo lige tage eksemplet nu her. Med vores gæring, fordi der brugte vi jo 25 gram sukker. Så jeg kan jo sige, okay, hvad er så 51,14% af 25? Det er en Troels metode 1, når man skal finde en procentdel af et tal. Og det gør man jo ved at sige 25 divideret med 100, så har vi jo 1%, og så ganger vi med det antal procent, vi gerne vil finde. 51,14. Det prøver jeg lige at taste ind en gang. 25 divideret med 100 gange med 51,14. Det giver så 12,79 cirka afrundet gram. Hvis det var 25 gram sukker. Det jeg lige har regnet ud her, det er, at hvis jeg laver en gæring på 25 gram sukker, og alt sukkeret det bliver omdannet til alkohol, så vil der altså blive lavet 12,79 gram alkohol. Og I ved jo, at en genstand, det er 12 gram alkohol. Det kan I måske huske fra matematik alkoholvideoen. At en genstand er 12 gram alkohol, så har man 25 gram sukker, får man lavet lidt over en genstand. Altså det, der cirka svarer til en øl. Men der er flere faktorer i det. Man skal tænke over, man kan jo så beregne, hvad bliver procenten af alkohol så i ens koniske kolb. Og hvis den overstiger 14, så bliver der ikke produceret mere alkohol, fordi så bliver gærcellerne slået ihjel, hvis det rammer 14%. Og der er også lige det der luft i den koniske kolb i starten, hvor gæren bruger ilten, laver en aerob gæring, altså hvor der er ilt til stede, og der vil der jo ikke blive lavet alkohol, så det er ikke helt præcis, vi når nok ikke op på 12 gram, måske får vi lavet 10 gram alkohol, en lille bitte smule, og 10 gram alkohol, det er cirka 4 centiliter, ungefær. Ja,
det var det. Jeg ved godt, der var mange tal, og det var lidt forvirrende, men tag lige at se videoen igen. Så kan det være, det giver mening. God dag.